ネッコフリックスの映画紹介始まります。夜遅く夫婦の寝室に鳴り響くメッセージの通知音。妻レオノラは届いた連絡が気になり始めますが、Se din telefon. Hvad gjorde du det? Jeg vil bare vide, hvem der skriver til dig på det her tidspunkt. Det vil jeg ikke have. Fordi du ser en anden. 夫クリスチャンの不倫を問い詰めます。 Du vækker Johan. Så vis mig den. Vi skal stole på hinanden, det har vi altid sagt. Vis mig den. Fordi det er Peter. Jeg har faktisk svoret, at det bliver mellem mig og ham. Jeg er pisse ligeglad med, hvem Peter knaller. Hey. 翌日、前夜の出来事で気まずい空気が流れる夫婦。 Mit hår, mor. レオノラは先に謝罪します。 Undskyld i nat. Jeg var åndssvag. Skal jeg aflevere den for dig? Jeg skal alligevel vaske bilen, og telebutikken ligger lige ved siden af. Nej, glem den. Den var gammel. Den skal bare ud. Tak. 会社に到着したクリスチャン。 Morgen. Er Senior kommet? Hun er fra overraskelse. 実は同僚のセニアと不倫関係だったのです。 Hej. Ser jeg træt ud? Du er den smukkeste kvinde, jeg nogensinde har set. Jeg læste ikke min besked. Nej, det nåede jeg slet ikke. Hvad skrev du? Hvad skrev hun? Du har ikke engang læst, hvad jeg skrev. Christian, det har du sagt i 6 måneder. Jeg har besluttet mig. Jeg vil ikke holdes for nar, Christian. Det jeg skrev til dig i nat, det mener jeg stadig i dag. Jeg vil også det. Hey. Det er så fucking langt at stå. Jeg vil gerne bede om en guldvask. Hvis du sætter 300 kroner ind, så får du 20. Vi sælger kun korten. For minimum 100. Giv mig for 200. Ja. 消えない疑念から夫の SNS を調べ始めるレオノラ。 Må ikke, vi kan grave dem frem. Prøv lige at give mig et lige se her. 不倫相手セニアを見つかりますが、 Ja, prøv at desværre, det må jeg altså ikke. Hej heroppe. Hvor er Johan? Der sker noget. Kan du huske også to i den alder? Kan du lyne mig op? Så? Det vil være lidt længe siden. Jeg skal lige nå et bad, inden vi smutter. 触れ合いを拒む夫の態度に不倫を確信してしまいます。 Samarbejdspartnere, jeg er slet ikke i tvivl. Hvis der skal være en verden om 50 år. Og i vores tilfælde, der var det senior selvfølgelig skal være selvforsynende. Det kræver mod at tænke sådan. I en grad, som jeg aldrig har oplevet før. Kom lige herop. Kom op og få en hånd. Skål. Lad os få en god aften. クリスチャンを探し上の階へ向かうレオノラ。不倫の現場を目撃してしまいます。 Du er okay? Ah, det er alderen, det kender jeg godt. Du, Kim, dengang dig og Annette skulle skilles. Har du mødt en anden? Nej, det er ikke sådan noget. Det er hårdt at skulle have det sagt, men altså, hvis du trænger til en frisk start, så er mit råd til dig, sig det, for før jo bedre, at det bliver rigtig godt. 離婚の意思を伝えるため家へ戻るクリスチャン。 Leonora, jeg har brug for lidt tid til at tænke mig om. Mistet mig selv lidt. Forstår du, hvad jeg mener? レオノラは不倫の事実をすでに知っていると告げますが、 Ser du en anden? Det er ikke det, det drejer sig om. Det handler om os. Så du ser ikke en anden? Nej. Jeg så jer i går. Jeg så, hvordan I mig direkte i øjnene. Leonora, undskyld. Det var ikke meningen. Det var ikke noget, de stod på. Jeg vil ikke gøre dig ondt. Også selvom du skrider med hende der, at jeg kan blive dømt for den svindel, du har begået. Med mindre, at jeg går til politiet nu. Jeg gjorde, hvad jeg skulle. 過去息子の治療費を工面するため会社の金を横領していた事実でクリスチャンを脅迫します。 Hvad står jeg med nu, hvor du skrider? Du kan da så meget. Du aner ikke, hvad du taler om. Jeg opgav alt! Men jeg bliver nødt til at tænke på mig selv. Hvad står du og siger? Jeg forhindrer dig ikke i at gå. Så hvis du smutter nu, så tænker jeg også kun på mig selv. その後、セニアに全てを打ち明けるクリスチャン。 Hvor er vi henne, dig og mig? Jeg har sagt det til hende. Det har jeg gjort. Det er også to. Christian, jeg ved godt, det er hårdt lige nu. Min mor er i byen, men jeg vil så gerne have, at du skal møde hende. Ja, selvfølgelig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Det er da et kongebål, det der, var. Christian? Hvad? Bål? Er det hele af helvede til derhjemme? Leonora, hun
truslerne. Hun tog hjem til nogle gamle veninder, og så... Leonora, hun ser jo næsten ikke ud. Og der er nogen, du kan ringe til. Find en gammel veninde, der kan støtte hende. 助言を受け、レオノラの昔の友人を訪ねますが、 Det ved jeg slet ikke. Har du slet ikke haft kontakt med Leonora siden? Pludselig er der ingenting. レオノラの元恋人に関する話を聞くことになります。 Hun havde en ungdomskæreste. Nej, det tror jeg ikke. Han døde. Det var forfærdeligt. Faldt ned fra klinten. Dræbt på stedet. De sagde, at han var tæt på at forlade Leonora. Undskyld, de. Hvem er de? At Leonora skubbede ham. Det lyder fuldstændig vanvittigt, jo. レオノラが人を殺したという信じがたい噂。その真相をさらに探ることを決意しますが、 Hej, det er Sonja. Så nogen dengang mig Mest af alt var det nok en fornemmelse. Okay. Kan du fortælle, hvad der skete? Vi holdt fest derude. Så var Mike og jeg, vi var meget forelskede. Mike? Så du noget? Jeg havde en klar fornemmelse af, Var det Leonora, du så? jeg var så sikker. Det var Leonora. しかし全ては心象に過ぎませんでした。数日後、セニアの家に招かれるクリスチャン。その姿をレオノラが目撃してしまいます。 Jeg er på vej ud at løbe. Du skal pakke dine ting. Men det der med at melde mig, det bliver der ikke noget af. Leonora, jeg mødte din gamle veninde. Hun fortalte mig om ungdomskæreste døde han lidt pludseligt. De siger, at du slog ham ihjel. Var du langt ude? Jeg tror, at du har brug for nogen at tale med, Leonora. Det er dig, der ligger og knaller med hinanden. Nej, det kan jeg jo ikke. Ikke hvis du har tænkt dig at melde mig. Pakker du? Hvis du skal blive her, så skal du gøre dig forbi med hende. Jeg vil høre dig sige det. Leonora, stop. Må du ikke nok stoppe? Hey, hvorfor vil du have mig, når jeg siger til dig? Så for sidste gang, enten ringer du og gør det forbi med hende, eller... Jeg beder dig. Så gør det! Hej, Christian. Hey, hej, Silja. Christian, er du der? Jeg kan ikke. セニアに別れを告げられないクリスチャン。そのまま家から追い出されてしまいます。 Her! Og nu er det min Mercedes. すべてを失ったクリスチャン、自分のものを取り戻すためレオノラを殺すことを決意します。 レオノラが運動する道で待ち伏せするクリスチャン。 ついにレオノラを殺してしまいます。 その後、自分の会社へ向かうクリスチャン。アリバイを作るためでした。 Oh, you're still here. Coffee, working all night. 再び家へ戻るクリスチャン。 Hey, far. Hey, du er hjemme? Ja. Er du okay? Det har bare været en lang dag. Jeg tager lige et bad. Okay. 衝撃の事実が彼を待ち受けていましたが、 Hvad laver du der? Hvad er det galt? Og du har gjort det forbi med hende. Hej, mor. Hej, skat. Et par timer. Nå. Jeg smutter i bad. Min nye rute bliver næsten til 20 kilometer. 服装が似た別の女性を殺してしまったのです。 Måske der er noget, du har lyst til. Hvad mener du? Har du lyst til det? Hvorfor er du her? Det er sådan en. Har du stadigvæk lyst til mig? 翌日、昨夜の事件で騒然とする街。 Du vil ikke lige sige farvel til din mor. Lille Lække. Hej. Der er en ven, der er blevet kørt ihjel lige her i nat. Jeg bliver lige nødt til Selvfølgelig, Christian, vi snakkes lige ved, ikke? I nat? Ja. レオノラは事件現場を訪れますが、
siger han bare stak af. Sker der sådan et menneske? Nej, er det ikke forfærdeligt? Nej, det skal ikke. Det er fint. Jeg har ikke ligefrem hjulpet os, så jeg sender teknikere hjem. Sig mig engang, er mit hoved? Din sidder bedre. Hvor fandt du den? Nede i kælderen. 家に訪ねてくる警察たち。 Christian? Det er politiet. Dags. Det handler om den kvinde, der er blevet kørt ned. Var I hjemme i forgårs ved 10:30 tid? Der arbejdede jeg sent på kontoret. Så du har ikke set noget? Desværre. Ingen, hvis I kommer i tanke om det. Ja, selvfølgelig. Er der noget galt? Hvad? Du virker bare så... Gjorde det forbi med Senia, altså. Var du sammen med hende den aften? Jeg troede bare, du ringede til hende fra bilen. Tak til forældresang for forældrene. Drømme og tidsliv.罪悪感に耐えきれず自首を決意しますが、 Ja, men det forstår jeg godt. Det forstår jeg godt, men jeg skal sige, at jeg har dit navn. Jeg vil gerne melde mig. Nå, kan du se, at jeg lige er optaget? Ja, så er jeg tilbage. Hvem så det? Jeg er cirka 9:30. For livstruende sygdom. Politiets jagt på gerningsmænd vidner mener kan have haft rumænske nummerplader. Tak venligst. Fyns. 気が変わり家へ戻ってしまいます。 Kan du huske, du solgte mig det her kort? 21 kroner på kortet, det gør der ikke. Du brugte kortet 2 gange. 15 kl. 9:27, 17 kl. 22:18. クリスチャンが自分を殺そうとした事実に気づくレオノラ。 Jeg var nede for at vaske bilen i dag. Men så kunne jeg ikke forstå, hvorfor vaskekortet var brugt op. Jeg påstod, at det ikke var blevet brugt onsdag aften. Ekspedienten fandt optagelsen frem for overvågningsbånd. Prøv at se her. Det var mig, der skulle have været der. Du skal ikke komme i nærheden af mig. Prøv lige at falde ned. Skal jeg falde ned? Du har myrdet en uskyldig kvinde. Nej, kan vi lige tale om det? Jeg hedder Leonora Holt. Du var forbi vores hus i går. Ja, hej. Det var min kone, der syntes, vi skulle ringe. Så en bil den aften. Ja, et udlandsk. Giv mig min telefon. Jeg kan ikke høre dig. Kan vi ikke gå ind? Please. Du har... Undskyld. レオノラが去った後、通報を受けた警察が家に到着しますが、 Må vi komme indenfor? Søn er hjemme, og jeg vil gerne skåne ham. Og du siger, at den havde udenlandske nummerplader? Ja, altså jeg lagde mærke til den ud af... Hvor kom den fra? Men jeg tror, den var fra Rumænien. その夜、クリスチャンをあるレストランに呼び出すレオノラ。 Du kan godt forstå, hvorfor vi skal mødes her. De sidste timer er bedst, hvis du tilbragte resten af dit liv i fængsel. Men jeg er ikke dommer. Så hvis du kommer i fængsel, så vil det hele være spildt. Men så kommer næste problem. Mit liv vil altid være i fare. Nej, jeg vil ikke. Jeg vil gøre hvad som helst. Hvad kan jeg gøre? Du skal gøre mod hende, som du vil gøre mod mig. Så længe hun er derude, så længe er mit liv i fare. 不倫相手セニアを殺せと脅迫しますが、 Leonora, jeg lover. Jeg vil aldrig lægge hånd på dig. Det kan kun ske, hvis du gør mod hende, som du vil gøre mod mig. Jeg bliver jo medskyldig. Må du ikke stoppe med det der? 自分の秘密を明かすレオノラ。 Man skal have et alibi. Det havde jeg også den aften. Den aften Mike faldt ud over Klint. Jeg vidste, han sådan hende. Helt ude ved kanten. Mere bare sådan... overrasket. Jeg skal til at låse for jer. 昔レオノラが人を殺したという話は単なる噂ではありませんでした。結局運命を共にすることになった二人。 Det er vores fineste værelse, så hvis der ikke var andet. Har du styr på det? Tidspunktet. Det skal ligne et hjemmerøveri. Du har jo gjort det før, ikke? セニアを殺すため動き出しますが、 Skrid med dig. Jeg har kørt fra dig i 100 år. Det er slut. Giv mig lige en chance. Gå med det. Hvad fanden laver du?
elsker nogen, som jeg elsker dig. Hvor fanden har du været? Giver du et glas? Christian. しかし結局、セニアを殺すことはできませんでした。 Jeg kunne mærke dig. Du så på mig. Du er det smukkeste, jeg nogensinde har set. Senja, er du okay? Hey. Jeg vidste, du ikke kunne.夜が明け、夫婦の元を訪れる警察。 Hvis du er i tvivl om, hvad du skal sige, så bare lad mig til. Du synes nok, du ser lidt meget til os for tiden. Hvad kan vi hjælpe med? Senja Mikkelsen. Meget tyder på, at der har været indbrud i hendes kolonihave. Hun er tilsyneladende forsvundet, så vi... Det ved jeg ikke noget om. Men du havde kontakt til hende forleden aften? Jeg gjorde det forbi med hende. Vi har haft en affære. Med op- og nedture i et langt ægteskab. Hvor var du? Vi var på spagophold. I er selvfølgelig velkomne til at tjekke det. セニアの遺体は消え、2人のアリバイも完璧な状況ですが、 Hvis det er et hjemmerøveri, slid kan afsløre gerningsmand. Hvor langt er vi fra søen her? 7 kilometer den vej. Okay, vi deler os op. 焚き火の中にセニアの遺体を隠していた夫婦。 De er ude at lede efter hende, den forsvundne kvinde. Er det tid til at tænde? Ej, for fanden, den er kun 8. Det er alt for tidligt. Jeg synes bare, du skal tænde. Du skal ikke tage hele æren selv. その瞬間、警察の包囲網が迫りますが、 Vi går ned langs vandkanten. Ja. Fy for helvede, hvor har stængt dig. Godt det der. Har du lighter? Nej, jeg har ikke nogen lighter. Tag nogle flere af gang. Lad os gå videre, Otte. なんとか火をつけることに成功します。 愛する人が燃えていくのを見つめるクリスチャン。何か入ったカバンを手にし、湖を見つめる姿で映画は幕を閉じます。ネットフリックスで紹介する作品は、ネットフリックスでぜひチェックしてみて、にゃん。それじゃあ、ネットフリックスだったにゃん。